Good morning, my internet family. Så er vi officielt i gang med dag 4 nu, her on the daily vlog. Jeg er stoked. Altså, som I så i videoen i går, så er jeg bare, altså jeg er så fucking glad i øjeblikket. Og har nærmest været det sådan, mere eller mindre, de sidste halve år, faktisk bare været fucking glad og været stoked over at skulle i gang med at lave alle de ting, som jeg allerhelst vil. Så, nu skal jeg ned på lynforringen. Jeg skal ned til et møde omkring noget... noget sommerbills, noget sommerprojekt, som jeg lige hentede lidt til her forleden. Og det skal I nok snart få noget at vide om. Der er sådan 4 ting, som kommer til at ske her i 2016 nu, som bare er fucking major. Først og fremmest aldrig nogensinde blevet lavet i tilnærmelsesvis noget, der har været på det danske YouTube. Og så bare opgaver, som bare sparker røv, altså... Virkelig, virkelig, virkelig kick-ass opgaver, jeg skal ud og lave for alle mulige store bedres. Så, jeg vil binde min snørbånd færdig, og så vil jeg rulle ned på lyn. Good morning, Christian. Alt vel? Jeg er træt. Du er træt? Jeg kan ikke høre, hvad du siger lige nu. Det er ligesom i tv, når de begynder at blende. Så tænker man bare, hvad fanden tænker de på? Pisse godt møde. Pisse hammerende godt møde. Jeg lige går ned i podcastlokalet her, fordi at jeg lige skal have optaget noget til en lille overraskelsesvideo, som der kom ud her på YouTube channels. Udover det, så har jeg lige fået en pakke med posten her. Det er, jeg tror jeg er klar over, det er. Yes! Det er Jabra, hvad hedder det, Bluetooth hovedtelefoner. Jeg købte dem brugt inde på Den Blå Avis, fordi jeg mangler virkelig, virkelig nogle hovedtelefoner, når jeg cykler, fordi de der Apple-nogen, de trækker sig i ørerne, når de sådan sidder, det er lort. Ren lort. Alright. Okay. Bam. Nice. Mega godt der, og de her hovedtelefoner, de er fucking nice. Nu vil jeg gå op og få redigeret the special video, og så komme videre i programmet. Der skal laves en masse bedre signal. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Dagen er slut på byen, og jeg fik lavet min 3-års jubilæumsfilm. Fuck, det var virkelig, virkelig, virkelig stolt over den. Jeg skal tage over at se den. Jeg skal nok sætte en link her på skærmen, så I kan se den her, for det er jeg virkelig, er virkelig glad for. Men nu skal jeg bare hjem i lejligheden. Jeg skal bare sætte en kylling over af alle ting, fordi Nina, hun kom hjem fra arbejde. Hun har været 2 dage afsted med noget, der hedder Berntsen, som er sådan et tøjfirma, som skal bruge studerende til ligesom at hjælpe dem med at... Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det er. Men jeg skal hjem og lave mad. Hun kommer hjem om lidt. Og ja, det er en dejlig dag i dag.
Jeg er lige kommet op i lejligheden, og jeg er så sulten, at jeg simpelthen lige begynder at lave nogle robotsmad. Anden gang i dag, jeg får robotsmad. Men lige nu hun kommer hjem her om halvanden times tid, og der skal jeg lige nå at lave den kylling, som vi skal have. Det bliver sådan en kylling med citron og cola. Min yndlingskylling. Så den skal jeg lige have lavet nu, og så skal jeg lige høre noget Dan Carlin Hardcore History her. Jeg er kommet til episode 2 i det, der hedder Blueprint for Armageddon. Altså jeg kan ikke engang begynde at fortælle jer, hvor episk det her det er. Lige når jeg har likvideret den her robotsmad her, så skal jeg lige ned og have mig en cola til kyllingen og til mig selv selvfølgelig. Noget helt fjerde Team Family. Jeg tror ikke, jeg har fortalt, hvor glad jeg er for den her. Det er seriøst. Den her, det er den bedste maskine, jeg har ejet i mit liv. Og ja, den koster jo 20.000 kroner, knap nok, hvis man skal købe den som privatperson. Og det er jo, hele mit bedes workflow, hele flowet fra ende til anden, når den starter, det er bare bedre. Det går hurtigere. Det er mere stabilt. Jeg skal ikke sidde og være bange for blue screens. Alle de der ting der, dem skal jeg ikke tænke på mere. Og det virker bare altid. Og ja, der skal man virkelig kalde mig en Apple Mac fanboy, fordi jeg har også en telefon, der er en Apple-telefon og sådan noget. Men for reals, det er et værktøj, den her maskine her. Og hvis værktøjet spiller max, så er der ikke andet at sige, end det er det, man skal bruge. Hvis jeg havde en PC, der var bedre end det her, jamen så er det det, jeg brugt. Men for real, det er så lækkert, at det bare altid virker. Og ja, så kan man jo selvfølgelig købe en PC, der sikkert er 1000 gange bedre på specsene. Men så kører den jo Windows. This is our friend, Beast of No Nation. Yes! Nina og jeg, vi sidder og ser The Screen Actors Guild Award. Fantastisk. Altså, det er så fedt at sidde og se alle de største skuespillere i verden være ind til det her awardshow. Er det ikke fucking fedt, Nina? Jo, det er det, fordi det var bare engang, hvis man skulle se sådan noget Oscar, sådan noget, så man et halvt år efter, det havde været vist. Ja. Det er vildt nok at sidde og se. Vi har lige set film på Netflix, og så kan man sidde og se de for awards for det nu. Det synes jeg faktisk er fedt. Det er virkelig, virkelig nice. Så vi sidder bare hygger med hver klokken 10 eller sådan noget? Halv 10? 20:11. 20:11? Det er This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change.